Hej, jeg hedder Mogens Nielsen og vil gerne hjælpe dig og din virksomhed. Vil du gerne kunne håndtere stress i din organisation og samtidig være med til at øge arbejdsglæden og endelig være med til at sænke sygefraværet? Ja, så kan den her video måske hjælpe dig. Stressambulancen er et program, som er udviklet specielt til at blive anvendt i organisationer til at forebygge og håndtere stress. Konceptet er opdelt i 3 dele. Den første del er den del, som hele programmet så at sige hviler på. Del 1 hedder Giv organisationen indsigt. Lad dine medarbejdere få en videnskabeligt baseret indsigt i, hvad stress er og hvorfor stress opstår, og hvordan de skal håndtere den. Det tager kun en time. 1 times foredrag, som vi har valgt at kalde Kram din stress. Step 2 i konceptets første del handler om at fordele ansvaret. Det er ligeledes et 1 times foredrag, som vi har valgt at kalde stresspolitikken. Og i dette foredrag beskriver vi, hvordan man fordeler ansvaret mellem individet, gruppen, ledelsen og organisationen. Og har man disse 2 foredrag på plads, så har man også fundamentet for den videre bearbejdelse af stress i organisationen. Når fundamentet er i orden, kan vi gå videre med anden del, som handler om at gøre stressniveauet i virksomheden målbart. Til det bruger vi værktøjet stressindikator. Stressindikator måler virksomhedens stressbelastning og sammenholder denne med medarbejdernes sundhedsressourcer. Testens resultat identificerer de områder i virksomheden, der kræver forebyggende opmærksomhed. Testen giver hver deltager sin egen stressprofil og samtidig udarbejdes en stressprofil for hele gruppeorganisationen. Derudover modtager hver deltager en 24-siders handlingsplan, som fortæller dem, hvor de skal fokusere deres egen indsats mod stress. Testen fokuserer på i alt 15 fokusområder. Testen tages i ro og mag hjemmefra via internettet, og det tager mellem 20 til 25 minutter at gennemføre. På selve temadagen vil en af stressredderne gennemgå gruppeprofilen, og man kan i ro og mag sidde og sammenligne denne med sin egen profil, og dermed lære af den. Konceptets 3. del handler om at gennemføre forandringer i virksomhedens kultur. Med hjælp fra ledelsesværktøjet Diversity Icebreaker afholdes en temadag, der starter med, at hver deltager tager en test, som kategoriserer medarbejderen ud fra en af de 3 farver, blå, rød og grøn. De blå er de logisk tænkende, de praktisk anlagte. De røde er virksomhedens sociale og hensynsfulde medarbejdere, og de grønne er som idéfolket, de kreative, de ambitiøse. Formålet med Diversity Icebreaker er at øge den sociale kapital samt skabe en kultur baseret på en fælles forståelse for, hvordan medlemmerne af et team er afhængige af hinanden. Når Diversity Icebreaker anvendes, får man et team, der har accept og forståelse for deres forskellighed, har fået en øget respekt og tillid til hinanden, og har fået fokus på egen adfærd og kommunikation. Diversity Icebreaker er perfekt at gå til som temadag. Den afvikles med leg, refleksion og masser af grin. Diversity Icebreaker har været anvendt i mere end 25 år og anvendes på verdens førende lederuddannelsessteder.